Har du et produkt eller en service, som du gerne vil sælge? Alle virksomheder har brug for markedsføring, og det kan være et stort hul at kaste penge i. Det er yderst vigtigt, hvordan du forvalter dit markedsføringsbudget. Det ved du selvfølgelig. Vi producerer virale videoer. Vi gør det langt billigere end traditionelle videoer. Fordi vi benytter fotos, du i forvejen har liggende på harddisken. Og så producerer vi en flot video til dig. Vores filosofi er, at du skal have billederne ud at arbejde aktivt for din virksomhed. Vi producerer den virale video og tilbyder også at sende videoen ude på de sociale medier. Videoen skal tydeliggøres. Den skal ses mange gange og deles på sociale platforme. Du kan lave aftale med os om at udsende videoen flere gange. Undersøgelser viser, at 3 udsendelser giver større respons end 1 udsendelse. Helt som du ønsker det. Oveni i købet må du selvfølgelig frit bruge videoen efter køb. Du kan indsætte den på Facebook. Det er sund fornuft. En video produceret til skarp pris ud fra billeder, du i forvejen har. En video, som reklamerer for din virksomhed på sociale medier, plus du må indlejre videoen på dine egne sider. Du får meget for penge. Kontakt os allerede i dag. Hør mere om alle dine fordele og så til en total skarp pris.